Der, jeg fandt ledningen. Så spiller jeg med controller nu. Ja, I skal være klar til at sige, Malte kører galt. Nej. Nu kører jeg meget bedre op, og så jeg, lige en undviger der. Som jeg kører på forkert side af vejen, 2C. Så den her bil, jeg kører i nu, burde gerne kunne køre op til 200 km i timen. Hvilket har ikke noget, som helst med... Ej, nu gør den det der igen. Den bliver ved med at bremse, når du hen til de der laps. Ja, det kan jeg godt mærke. Det kan jeg da. Det er det, jeg mener. Giv plads. Det er så irriterende. Prøv at se. Giv plads. Bremsen. Okay, Malte, kan vi ikke starte et nyt race? Nej, Mikas, er du klar? Til vi dør? Nej, til vi vinder. Okay, nu må den ikke bremse. Jeg har de samme indstillinger, som du har, så den kan ikke bremse. Det må den, det burde den ikke kunne. Den bremser ikke. Jeg kommer efter dig. Jeg kommer efter dig, Mikas. Yes. Kommer efter Mikas. Boom, siger det bare. Nej, jeg kørte ind i noget dumt. Nej, vi skulle have taget. Vi skulle tage en racerbil. Nej, Malte, ryk. Gør plads til de score, bare. Nej. Jeg er helt nede på en sidste plads, næsten. Jeg er nede på en sidste plads. Nå, du tager lige første pladsen først. Fordi... Ja, de kørte galt. Det lyder dejligt. Nej, så kommer der en personbil. Hvad f*** er det? Så kommer der en personbil ud af f***ing blå. Hvad? Nej! Ja, jeg skulle lige til at sige, den personbil, men så... Nej, vi vandt ikke. Nej. Jo, vi vandt. Nå, men vi vandt. Ej, hvorfor er den så grim, den her bil nu? Lad dig være, mand. Du fik... Det snakker vi ikke om, Mikas, at vi begge to lige kørte bag. nu kører jeg den vej. Den er vej. Men hvad hvis jeg ikke vil det? Fint. Hvordan er skifter bil? Den her bil er i tern. Du irriterer mig. Skal jeg så også bare skifte dig? Det kan du ikke. Jeg er umulig at skifte ud. Bare prøv. Hvad er der hjerte på den her bil, og hvad? Så Malte, jeg har fundet et ræs. Hvad skal jeg gøre? Jeg tror, jeg har taget nok verdens langsomste bil nogensinde. Og den har hjerte og det hele på sig. Sådan der. Den er meget bedre. Det er fantastisk, det her. For jeg har ikke kørt galt endnu. Der er et ræs der. Skal jeg lige... Du kørte ind i mig. Den her lomme er lige her. Ja. Det kan vi lide, det her. Hold da f***. Alle fars superbiler. Alle mine små børn. Du mener nok store børn, fordi vi stod der før, men okay. Klapper vi derovre, ja. Nej, nu holder det op. Så tager den endnu en bil, jeg ikke vil have. Nå, det bliver en Lamborghini et eller andet. Jeg ikke ved, hvor god jeg er. Nej, jeg også tager en Lamborghini. Vi er Lamborghini-brødre. Men det er den samme. Ja, det er samme model. Det er det hele, mand. Det der. men i det mindste har vi den samme bil, Mikas. Det er det vigtigste. ej. Så er der egentlig dum. Hvad skal... Stop med at skubbe min bil! Alistair X størst. Jeg hader dig. Det var bare lige et info, okay? Kom, jeg bare officielt på den sidste plads. Men Bavl, jeg skal nok få os i den første plads. Prøv at se, jeg er allerede på tredjepladsen. Det er fuldkommen perfekt, det her. Kan du gå væk, kære? Nej, jeg kører væk, men okay. Det var en dårlig joke. Den var så god, jeg ved det. Jeg elsker den selv. Yeah! Første plads, kom nu! Så tæt på den første plads, og jeg skal nok få min Nej! Giv mig nu den første! Yes, jeg har første pladsen! Let's go! Og min stemme, hvad sker der for den? Den er gået sådan i overgang 3 gange nu, eller hvad? Ja! Jeg skal have den første plads! Det er sindssygt! Kom nu, jeg skal have jer! Ja. Hvad skal jeg? Bare rolig, jeg er lige i målen. Men målen er det? Nej, de kommer! Kom nu, hurtigere! Jeg har første pladsen! Og jeg vil have den for evigt! Kom så, nu skal vi fuld fart fremad. Simpelthen. Så skal der simpelthen spændes, hjelmen. Den her racehjelmen, jeg har, den skal simpelthen spændes. Er den ikke spændt lidt for hårdt i forvejen? Nej, den skal spændes så hårdt, som mit hoved popper. Men nej, så kan jeg ikke køre bil. Det er måske for meget. Jeg kan godt lide den her Lamborghini. Husk at bruge cykelhjelm. Bare rolig. Jeg bruger det hver dag. Jeg fik første pladsen! Let's go! Nej! Vi vandt, Mikas! Let's go! Nej, vi ved jo ikke, om vi har vundet endnu, altså. Vi vandt. Jeg var første plads! Det er sgu også. Malte, der er mega humør.
Jeg har første plads. Ved du hvad, hvis jeg kunne kysse den Lamborghini, havde jeg gjort det med det samme nu. Jeg hader den Lamborghini. Nå, men det var et fedt race. Nej, det var ikke. Åh, jeg er en McLaren, det er lige præcis det, jeg tager. Er du klar? Hvad, kunne jeg få lov til at være med, eller hvad? Nej. Malte, er det nu, hvor man skal irritere, ligesom du er på min livestream? Jeg har ikke gjort på din livestream. Nu har du to seere. Yeah, jeg har to seere. Og den ene er mig. Og jeg kan flyve. Åh nej, den her Bugatti er sikkert ikke god til sådan nogle her race. Men hvad? Er det samme model igen? Jeg håber det er samme model igen. Det vil være så sjovt. Hvad skal ej, det for os to? On, det er nøjagtigt samme model. Det er samme model. Det er samme bil. Hvad sker der? Man skal næsten tro, det var meningen. Det er det ikke. Det var bare, da du ser ud af Bugatti, så tænkte jeg. Wow. Samme vej er det hele. Nej, samme fejl. Hov, hvad skete der? Nej, stop. Stop, bil. Nej, jeg glemte et lap. Nej, det går ikke galt. Der må far jo redde dig om alt det. Ja, yes, jeg fik lappet, ikke? Fik jeg ikke lappet? Jeg fik lappet, ikke også? Jo, jeg gjorde, yes. Nå, men der rører jeg ned på en sidste plads. Nej, er det så, hvor du vinder? Okay, kan vi ikke tage pladsen? Et andet ræs, så? For det her, det startede bare dårligt. Okay. Ja. Vi har ikke den samme bil, haha. Ja, f***ing, let's go, altså. Det tror jeg også lige sin tid. Lyre, ja. Nå, ses, Mikas. Det var hyggeligt, at jeg møder dig. Nej! Var det dig? Ja. Simpelthen, Mikas! Ind i bilen. Jeg fandt hurt. Nej, jeg skred igen, altså. Lad mig være, mand. Lad mig være. Jeg har en kamp med en person. Jeg bliver ved med at skubbe til ham, han bliver ved med at skubbe til mig. Åh, nej, vi vinder ikke. Det er slut. Åh, 8. pladsen, den er skidt. Nej, jeg var 2 pladser over dig. 2 gode pladser over dig. Jeg kunne have fået 1. plads. Nej. Du sagde også, at din bil havde problemer med det her. Vi snakker ikke om, den drejede rundt om sig selv, men den drejede rundt om sig selv. Min drejede hver dag. Hvad var det? Min bil drejer hver dag. Ja, det gør den da før. Det måtte det godt. Det er bare vigtigt, at den gør det her, altså. I kan lave donuts. Hvad kan din mand? Den kan dreje, du. Åh, jeg har taget en pink med hjertet. Nej, jeg trykkede på for regn, og så vælger den det samme. Og prøv at se min. Prøv at se min bil. Nej, jeg trykker på en Ferrari, men jeg står ikke det så. Har du lige set den mest mandligste bil på jorden der? Hvor er den grim. Nej, den er så mandlig jo. Gør plads for de store børn. Ej, nu skal du flytte dig. Nej, så er det dig, jeg flytter dig. Nej. Nej. Hold din placering, Malte. Du skal bare holde din placering. Ja. Nej. Jeg skal bare overhæle. Det er nemt nok. Nej, vi er stadig foran. Det er lige meget. Han må ikke overhæle. Nej. Kom så. Nej, det gjorde du bare ikke, det der, Malte. Jamen, jeg kan ikke gøre noget. Se, jeg bliver overhældet af Malte. Nej. Nej, hvor er skal vi lige prøve at tage en til, hvor det er, du lige får en bedre bil? Ja, det tror jeg er en god idé. Let's go, game. Jeg har taget min Lamborghini. Den må kunne få mig til at vinde. Den vandt. Jeg kom på førstepladsen sidste gang. Ej, så stop med at skubbe. De er så irriterende, jeg får lyst til at knæve. Jeg får lyst til at knæve dem. Kom nu væk, Malte. Ej, du gjorde så ikke fik mit lap. Det gjorde jeg heller ikke. Vi bliver nødt til at starte forfra. Nej, jeg fik ikke min lap igen. Nu stopper du med os. Du fik os. Nej. Vi bliver nødt til at starte forfra. Jeg fik heller ikke min. Ej, det tror jeg, du får. Nej, du fik mig selvfølgelig. Det var det, du sagde. Nej, det var fordi, du fik, på den måde, du sagde det. Nej. Wait, what? Åh, hvis jeg nogensinde får adgang til det klip, der er ikke også, jeg sværger, jeg bruger det til min intro. Jeg kan seriøst ikke med det der ude. Nej, det fik jeg med min lap! Hvordan lyder det? Lyder det bare sådan... Nej, jeg kan ikke engang sige det nu. Nej, du fik mig med min lap! Hvordan? Nu bliver bare skubbet af banen igen. Nej, det skal du ikke. Skub lige ham der. Ja, det er altid ham, der skubber mig. Nej! Jeg er tæt på. Nej, Malte! Nej!
Nej, jeg kan ikke se, hvad jeg kan høre. Nej, hvad sker der for dig? Nej. Jeg sagde lige, hvad du dør og griner af. Så var det der. Så var det der fjorde griste fedt. Og jeg tager førstepladsen. Yes! Jeg får førstepladsen igen. Let's go. Ej, jeg har en dårlig fornemmelse. Det var tæt på. Stop! Det er søs så intens. Stop! Nu! Det lød som, jeg var på WC. Kom nu, kør nu rundt. Jeg var på WC. Tredje plads. Ja, jeg er stadig helt nede på. Åh, vildt spænd. Hvad får jeg? Ej, jeg fik pigebukser. Må jeg være irriterende? Der er to, der kigger med på din stream. Nøj. Åh oh, nej, jeg synes så bange for, hvad ham der den anden nu tænker, efter han lavede det der. Vi spiller mod en level 148. Nej, han skubbede det dumme dyr. Bare roligt, der er dyr, der er værre. Nej, hvad? Når du siger det. Jeg har førstepladsen. Ej, hvad skete der? Malte, helt seriøst. Klippevæggen tog fat i min bil. Paul, vi vinder, fordi jeg er på førsteplads. Wow! Okay. Wow! Nej, den er bare førsteplads! Let's go. Ved du hvad, vi vinder. Ikke hvis jeg har noget, jeg skulle have sagt over for en tiendeplads. Nå, okay, det skulle jeg ikke. Men jeg vandt. Vi vandt! Og jeg var på førsteplads. Let's go igen! Og jeg er min stemme. Hvad sker du for den i dag? Nå, du må gerne have højere lyd. Rette sig til dig på mikrofonen. Nå! Nej. Det var lige lidt for højt.